at blive liggende over en nat i en fremmed mands værelse. Men kan vi da ikke bo her som brødre og søstre? Du ved meget godt, det vil ikke vare længe. Farvel, Torvald. Jeg vil ikke se de små. Jeg ved, de er bedre hænder end mine. Det lyder som jeg nu er. Kan ingenting være for dem. Men en gang, Nora. En gang. Hvor kan jeg vide det? Jeg ved slet ikke, hvad det bliver af mig. Men du er min hustru, både som du er og som du bliver. Hør, Torvald! Når en hustru forlader sin mands hus, så løs som jeg nu gør, så har jeg hørt, at han efter loven er løs for alle pligter imod hende. Jeg løser dig. I hvert fald for hver pligtelse. Du skal ikke føle dig bundet ved noget, lige så let som jeg vil være det. Du må være fuld frihed på begge sider. Se, her har du min ring tilbage! Giv mig min! Og så dette! Her er den! Ja, du er altså forbi. Han ligger i min nøgler. Om alle steder i huset får jeg pigerne besked. Bedre end jeg. I morgen, når jeg rejser, kommer Christine herhen for at pakke sammen de ting, som er min ejendom. Det vil jeg have sendt efter mig. Forbi! Nora, vil du aldrig mere tænke på mig? Nej!